Der er topkamp i den italienske Serie A, og nummer 2 Roma har besøg af topholdet fra Juventus. En kamp, du i øvrigt mandag aften kan se, inde vi på unibet.dk eller via Unibet-appen, hvis du er kunde her hos os. Så er i hvert fald rig mulighed for at se topkamp fra den italienske Serie A. Mikkel, nummer 2 møder nummer 1, men der er altså 9 point imellem dem. Juventus er ret suveræn i den her liga. Er de også favoritter i kampen i Roma? Ja, det vil det være. Roma har også spillet Europa League, så de kommer lidt senere hjem fra Holland. Så de vil være favoritter af Juventus, men jeg kunne godt se, at den blev uafgjort. Roma spiller uafgjort stort set hver gang, de spiller i øjeblikket. Og Juventus har også spillet uafgjort i de to sidste udekampe i Serie A. Så det kunne måske være et meget godt resultat for begge hold. Så et kryds fra dig. Jeg tror faktisk, vi får en kamp, hvor begge hold de formår at score et mål, om det så bliver 1-1 eller hvad det bliver. Det må vi så se, men... Hvad siger du, Per? Jeg ligger mig helt i slipstrømmen med det der. De har været nummer 1 og nummer 2 siden 5. runde, og status quo, det ligger ligesom til dem. Så det bliver en kamp, hvor der ikke kommer til at ske ret meget i. Der kommer i hvert fald til at stå uafgjort ved halvleg. Budene her for os, når der er topkamp i Serie A. Husk altså, det er en kamp, du kan se som Unibet, kun inde på unibet.dk eller via vores Unibet-app.